Det er blevet tid til en lille pause. Hvor end du er i din dag, hvordan dit humør er, eller hvor du er henne, får du her en lille pause. En pause til at mærke din krop, slappe af og tage et hvil, inden dagen fortsætter. Du kan vælge at ligge ned eller sidde op, så længe du føler dig godt tilpas på et behageligt fundament. Du kan vælge at putte dig under et tæppe eller lægge en pude under nakken. Nu tager vi sammen på en lille rejse gennem kroppen fra tå til top. Rejsen begynder med 3 dybe vejrtrækninger. Ind og ud. Ind og ud. Ind og ud. Lad din krop falde på plads igen og træk vejret præcis som det gerne selv vil trækkes. Med på denne rejse har du en gul, varm og lysende kugle. Den er lavet af ild, men den brænder ikke. Denne ild holder dig varm og hjælper med at holde dig vågen her i din hvilestund. Rejsen begynder i dine store tæer. Kuglen af ild er landet i dine store tæer sammen med dig. Den bevæger sig fra tå til tå, helt ud til dine lille tæer. Den bevæger sig langsomt ned under dine fødder, rundt om dine ankler og op på forsiden af dine fødder. Ilden minder dig om, hvor seje dine fødder er. De bærer dig rundt hver dag, hvor end du bevæger dig hen. Ilden bevæger sig om langs underbenet, gennem læggen og skinnebenet, helt op til dine knæ. Dine fine knæ, der bukker og strækker sig. Fra dine knæ bevæger ilden sig op langs dine lår, foran og bagpå. Varmen bevæger sig gennem dine stærke muskler op til hofterne. Hofterne kan danse, men de kan også bære på mange følelser. Hvis du har nogle følelser i kroppen i dag, der måske er lidt svære, så kan du nu tage en dyb indånding. Måske den dybeste du har taget hele dagen, og slippe nogle af de svære følelser. De må gerne være der, for alle dine følelser er rigtige og vigtige. Men nogle gange skal man lige rydde lidt op i følelsesbanken, så der er plads til nye følelser, tanker og oplevelser. Fra dine hofter bevæger ilden sig over din bagdel, din bækkenbund og den nederste del af din mave. Hvis du har lyst, kan du lægge din hånd på din mave og mærke, at den trækker vejret ind og ud. Ind og ud. Den varme kugle af ild bevæger sig op langs maven, hen over din ribben, over din brystkasse og giver lidt ekstra varme til dit hjerte. I hjertet bor al din kærlighed. Den du har til din familie, dine venner og vigtigst af alt, den kærlighed du har til dig selv. Du fortjener nemlig at blive elsket for præcis den du er, og det kan ilden i hjertet minde dig om. Nu rejser ilden hele vejen om på din bagside og lander nede i din lænd, den nederste del af din ryg.
Varmen fra ilden rejser op langs din rygsøjle, og på vejen besøger den alle krogene i de nerver og tråde, der bor i rygsøjlen. Din ryg holder dig oppe, om du er gående, liggende, siddende og stående. Den er stærk og bevægelig, og den holder dig oppe, når dagen føles grå. Varmen rejser gennem hele rygsøjlen, og på vejen besøger den din talje, dine lunger og dine skuldre. Fra dine skuldre suser ilden ned i dine arme og vækker både dine overarme, dine albuer, underarme og håndled. Varmen spreder sig ud i dine tommelfingre. Den bevæger sig fra finger til finger, helt ud til dine lillefingre. Varmen rejser op gennem armene og lander igen på skuldrene, der nu føles lette og frie. Fra skuldrene bevæger ilden sig op i din nakke, op over bagsiden af dit hoved og lander helt op på toppen. Ilden bliver mildere og breder sig ned over dit ansigt. Du kan mærke den lune energi på din pande, dine øjenbryn og dine kinder. Fra dine kinder til din kæbe og din hage. Din mund slapper af og nyder stilheden. Du kan mærke din næse, måske fornemme de forskellige dufte omkring dig. Til sidst lander varmen tungt på dine øjenlåg. Kuglen af ild har nu rejst gennem hele din krop, og på vejen har den ryddet op i svære følelser og ømme muskler. Ilden har mindet dig om, at du har kærlighed i hjertet, og at du aldrig er forkert. Nu får du et par minutter i stilhed. Prøv at se, om du, mens du er stille, kan mærke denne ild en sidste gang. Varmen, der strømmer ud fra hjertet og rejser rundt i hele din krop, fra tå til top.